Lasse Nielsen, velkommen til OB. Du skrev en 2-årig kontrakt med klubben og har første træningsdag i dag. Hvorfor blev det OB? Jamen tusind tak, først og fremmest. Jamen det var det samlede pakkeløsning, de kunne komme med, som er et rigtig godt match for mig på det her tidspunkt i karrieren. Så der er mange forklaringer på det. Mm. Du har haft første træningspas i dag. Hvordan er det at komme herned efter at have været nogle år i Vestjylland, og så lige du står i Ådalen her på en anden klub? Ja, men Ådalen er jo rigtig hyggelig at have kommet så her meget også som barn. Så det er en fornøjelse at være i de her omgivelser, og truppen har taget godt imod mig. Så ja, alt i alt en dejlig start på forhåbentlig et spændende kapitel. Ja, hvad er det for nogle forventninger, du har til dit ophold? Jamen, jeg har ikke så mange forventninger endnu, må jeg sige. Først og fremmest så handler det om at falde godt til, og så arbejde stenhårdt for at komme ind omkring hold, og det glæder jeg mig til. Hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, hvem er ham der, Lasse Nielsen? Hvad er han for en fodboldspiller? Kan du så bortsætte nogle ord på hvad du kan, hvad er din kvalitet? Jamen, den mest scorende forsvarsspiller i Superligaen sidste sæson. Med et smil på læben selvfølgelig. Ej, det er det forsvarsmæssige, jeg skal og vil bedømmes på, og det er der, jeg har noget at byde ind med, helt klart. Og så lige til sidst, det var en bip-test, I fik lov til at lægge ud med, men det gik godt for dig? Jo, men jeg har altid kunne løbe, og jeg kommer fra en klub, hvor det også har været værdsat meget, så grundformen er på plads. Velkommen til, Lasse. Vi glæder os til at se mere fra dig på Trafford Park. Tusind tak.